Så er vi tilbage, og... Altså lige tjekke, om vi overhovedet er tilbage. Er vi? Nej, YouTube tager mine ting. Nej, det er meget. Jeg laver også noget, hvor man download. Emil, giv mig lige... Nej, Emil, giv mig lige pickaxen. Her, det er sort. Hvad står der? Hvordan kommer jeg op? Det kaster... Ligesom før. Nå. Tjek dig om. Jamen YouTube ved ikke, hvad det var. Jo. Nej, filmede vi jo der. Nej. Fuck. Nej, det før, han gik op der, og hvad sker der? Yes! Du døde. Faldt du? Nej, du var den der skeleton der. Der døde, fordi du er den, der skubbede mig sidste gang, og det var pænt irriterende. Så tak, fordi du døde. Så får du pickaxen. Nej, jeg tror, jeg graver lidt længere. Jeg vil have en pickaxe. Nej, lav sådan en vej, så du også skal komme op hurtigt. Jeg vil have en pickaxe. Nej. Creeper. Okay, hvor var creeperen henne? Hernede. Nå, okay, piv. Hvorfor? Her. Emil! I'm gonna grab it. Grab it. Grab it. Grab it. Det var godt, fordi du skulle mine det der. Hvad? Det var godt, fordi du skulle mine det der op. Og nu runder nok ned i lavaen. Ja. Det der, du mener. Fuck! Jeg går ikke derop. Jo, skynd dig. Den døde jo. Nå ja. Fuck, jeg mangler en blok. Så, nu er jeg op. Hvor døde du? Emil. Jeg troede... Er det omkring her? Nej, det eksploderer nok. Giv mig pickaxen. Ja. Du må også gerne få noget godt. Fuck, jeg er sulten. Så spis. Som aldrig før. Jeg kan snart ikke løbe mere. Så løb. Okay, Chris, jeg står Vi i vil åben. være der, YouTube. Bum, bum, bum. Hvorfor? Nå, jeg forresten, jeg har masser af sten. Giv mig det. Tak fordi du sagde det før. Ved du hvad? Det er så heldigt. Du får en gunpowder. OMG. Og jeg kan snart ikke løbe mere. Men det skal jeg heller ikke bruge til Du noget. fik min, ja. Hey. Humiliation så what the fuck. Er mit? Nej. Åbenbart. Nok fordi jeg kom til at trykke på sådan noget. Emil, vi er der! Jeg er her, mener. Emil, bare min op med det her. Nej, ikke. Det første ikke min. Tag cobblestone. Vi skal lave sådan en dramatisk scene. Wow. Op, vand. Kom op. I'm gonna eat that sheep. I'm gonna eat fucking sheep. Nej, creeper! Fuck, det er løgn, og jeg har F1. Og det lagger. Dejligt. Og jeg går ud. Ej, fuck Emil, det passer ikke, det der. Fuck dig. Leave it golden apple. Wow. Hvor fanden er der cobweb der? Hvad? Hvor er det? Der. Der er billede. Spot billede. Oh my god, the golden apple. Jeg fik det. Boom, boom. Giv mig det. Emil, vi skal spise det. No. Ja, vi er nødt til at finde en apple. Så kan det jo to. Ja, ved du hvad? En lille... Ja. Vent. YouTube. Vi stopper lige her. Så er vi tilbage! Og en... Okay, Emil, kom her. Emil, kom. Vi skal spise det sammen. Herovre. Nej, Emil, herovre. Nej, vi skal stå på de her 2 guldblokke. Kom herhen. Fuck, det lagger lidt her. Så skal vi kigge på hinanden. Nej, og F1. Jeg trykker F1. F1. Vi er piger. Så er der krig! Så YouTube tjekker lige om... Ej, det tog 4 minutter før sidste video. Tjek.
Holy. Du må ikke stoppe. Jeg stopper den der fucking video snart. Det kan aldrig være lavet. Så man kan se, at han har en klam tankegang. Nej, jeg har ikke nogen klam tankegang. Så join serveren i binær description, og ja. Ja, vent. Fordi jeg skal lige dræbe en. Hvis jeg lige kan komme ind. Filmer du stadig? Yep. Jamen så er det jo godt, for... Du skal til! Oh yeah, jeg fik alle her. Fuck, har du hele tiden haft det på dig? Og jeg har lavet det gyldne træ. Så, Emilie, vi bruger bonemidden. Så YouTube, jeg tror vi slutter her, og ja. Well, den her cakebox. Så, når en joiner, og vi ikke ved, hvem det er, så siger vi. Så siger vi. Fuck you! Så, supers, og I får mega... så får I mega mange... Så super vi også jer, hvis I sender kanalen. Men... Fuck dig! Så vi slutter her. Og næste gang, så laver vi... ja, så laver vi sådan en battle lort. Så... Nej, ikke battle, hvor... Først så træner vi alt muligt. Så... Emil, kommer du ind? Jeg er en. Nå, okay. Så vi skal lige vise noget hurtigt. Fuck, jeg glemte det ikke med 3 eller. Det var det gamle. Så skulle man lige trykke 3 eller. Så... Her er det. Hvad? Flot. Jeg kom til at skrive Rider med 2 D'er. Det sagde jeg. Lol. Og ja, det er det serveren her spawner man. Og jeg tror jeg laver det der skill om, fordi jeg er 2 D'er. Fuck det lol. Så du må ikke komme herop, og hvis du gør, så bliver det. Hvis nogen kommer op på der airship, bliver I bandet. Så hvis I ser det skill, og I kommer op, så hop ned. Hey, what the fuck er det der? Så jeg tror vi slutter her. Nej, vi slutter slet ikke her. Helt for Killermanus. Ja. Fuck dig. Ses YouTube. Ja. Hej.